Hey guys, i dag er det tirsdag den 4. juli 2023, og det er faktisk 4th of July. Jeg starter den her USA-vlog lige nu, og det er helt vildt, fordi lige nu der befinder jeg mig i USA. Jeg fløj til USA fra Danmark i går sammen med min papbror Ludvig. Vi havde en lidt turbulent rejse, især da vi skulle lande i USA. Vi skulle nemlig mellemlande i New York, og der var bare sygt meget kaos i den der lufthavn med vildt lange køer. Og i USA der er det sådan, at man skal selv ud og hente sin bagage, selvom man flyver med samme flyselskab. Det gjorde vi så, men der var ingen, der vidste, hvor vi skulle lægge den der bagage igen, fordi nogle af de der bånd var broken, og ja, det har så også resulteret i, at vores bagage ikke er kommet med, så vi har ikke vores bagage lige nu. Jeg har vitterligt ingenting. Jeg har det at rejse i. Det er vitterligt det, jeg har. Det smarte er, at jeg har et AirTag i min bagage, så jeg kan hele tiden se, hvor den er. Og den befinder sig altså stadig i New Yorks lufthavn. Som I kan se her, er den lige lidt langt væk fra os, men vi har fået at vide, at den bliver fløjet hertil, og så bliver den kørt til vores adresse i dag. Så ja, jeg er bare super glad for at være fremme. Det var lige en lille status. Og i dag er altså også dagen, hvor min kæreste også kommer. Han er fløjet fra Bali, så vi skal se hinanden igen, og vi har ikke set hinanden i 2,5 måneder. Jeg er mega spændt. Jeg tror slet ikke, jeg fatter, at det er i dag, jeg sådan skal se ham igen. Det er helt mærkeligt. Også fordi det plejer at være mig, der kommer med flyveren, og ham, der henter mig i lufthavnen. Men nu er det ligesom ham, der har fløjet rigtig langt, og mig, der skal komme og hente ham i lufthavnen. Klokken er 7 lige nu, og han lander cirka klokken 14. Så ja, jeg vil lige spare på strømmen på mit kamera, fordi jeg har jo ikke min oplader. Den ligger ligesom i kufferten. Ej, jeg håber, den der kuffert kommer i dag. Men jeg tror egentlig bare, jeg opdaterer, når jeg skal til ud og hente min kæreste. Det her bliver en så fed vlog. Er det mulakker? Jeg glæder mig mega meget. Jeg sidder i lufthavnen nu og venter på ham. Han lander sådan lige om lidt. Jeg har ham på sådan en app, så jeg kan se, hvor han fly er. Ej, det bliver så vildt! Skjerne! Hvor er han? Åh, hvor er det cute! Nu starter den her vlog altså for alvor, og i dag er det mandag den 10. juli 2023. Det sidste, jeg så, det var, at jeg hentede Skjald i lufthavnen, og nu er jeg endelig blevet genforenet med min kæreste. Klokken lige nu er lidt i 10, og vi skal faktisk hen og spise. Vi skal hen og spille tennis på sådan en tennisbane, der er lige heroppe. I går var vi faktisk også i Vandland, og der havde jeg mit GoPro med, så jeg tænker lige, at jeg vil vise jer her, hvad vi lavede, imens vi går op til tennisbanen. Så her kommer lige en lille montage af vores tur til Vandlandet. Are you ready? I'm ready. Yeah. Som sagt henne for at besøge min far og min papmor og min brødre, som bor herhenne. Det er faktisk her, de bor, og der er bare sådan nogle virkelig Sims-huse. Jeg sværger, man kunne bygge alle de her huse en til en i Sims. Jeg ved ikke, om I sådan kan fornemme det, men det er virkelig sådan American Neighborhood. Du ved, det der, hvor postmanden kommer og smider sådan avis ind, det har vi nemlig set, så det er vitterligt ligesom på film. Og så kører der også gule skolebusser rundt, så det er virkelig sejt. Mine brødre, de kører i en gul skolebus, når de skal ting og sager med skolen. Men ja, klokken er 10, og vi går nu her. Der er nemlig sådan tennisbaner og basketbane heroppe. Det er nemlig også sådan, at min tante og onkel er her sammen med mine to kusiner, så vi har haft full house derhjemme i en uge. Men i dag bliver en virkelig god dag, så I skal bare følge med. Og vi stiller hold nu. Er vi på hold? Ja, okay, så Skjald og jeg, vi er på hold sammen. Og Ludvig er på hold sammen med Karen. Thank you.
Hvordan kom du herhen? Jeg cyklede. Sådan. Og vi har lige taget et spil, og nu er vi ved at kante i vand. Men det var mega sjovt, vi blev faktisk her gode til sidst. Er det sådan? Det der fungerer. Ja, så nu har vi lige en break, og så spiller vi igen til 20. Vi skal ned til åen nu. Der er nemlig en å her i... Eller er det en å eller en flod eller en hvad? Der er i hvert fald noget vand nede i vores have, så der skal vi ned og flyde lidt. Det er virkelig varmt udenfor, det er mega dejligt. I dag har vi lige tændt vores aircon, så vi kan rent faktisk sove her uden at dø af sved, for det har jeg gjort de andre natter. Men Skjold skal også blive klippet af Ludvig, og han har været nede og købe sådan... Ikke den bedste maskine, siger han, men en... Der var fucking billigt sæt. Jeg skulle have taget mine egne ting med. Ja, yeah. Han har lige fået lige lidt langt hår, så der skal lige cuttes lidt af. Og så hopper vi i floden, men der kommer I på mit GoPro. Hvor dyrt er den? Takis. Er det godt smagen? Stik. Er de stærke? Mm-hmm. Jeg smager dem. Okay. Jeg føler, det smager det der tahini. Ja. Men her går. Ballin, like it's game time. Locked in when it's game time. Yeah, I'm ballin, like it's game time. Locked in when it's game time. I put in work, couldn't wait for my... Så flot, meget. Skal vi flåde, eller skal vi? Ja, vi skal flåde. Så nu switcher vi til GoPro. Er det noget med et ord? Nej, det er okay. Er det køligt? Ja, det er dejligt. Vi går op til lunch nu. Nej, Jerry's. Jo, Jerry's. Så klokken den er 10 minutter i 4, og vi er på vej op i supermarkedet, fordi at Skjold og jeg, vi skal faktisk lave aftensmad i dag, og så mangler vi bare generelt nogle ting. Så vi skal op i det supermarked, der hedder Jerry's. Og hvor langt er der op til Jerry's? Meget langt. Meget langt. Vi har taget sådan nogle rygsække med, så vi kan bære tingene. Jeg ved ikke, hvor vi skal. Den vej. Du reddede mig. Hvad skete der? Jeg var ved at falde. Det er ikke så common at gå op og handle ind. Man kører altså. But we does, because we're Danes. Jerry's Foods. Så skal der sgu handles. Så skal der handles. Det er et ret luksus supermarked, det her. De har bare alt muligt, det har man selvfølgelig også i Danmark. Men jeg synes virkelig, det er fedt. Hey? Red bell pepper. Red bell pepper. De er herovre. Vi skal faktisk have nogle lidt af hver farve. Skal vi? Mm? Okay, jeg må tage den her først. To røde. Den her er god. En grøn. Den her har jeg et spørgsmål. Hvorfor den her cheap? Og så en gul. Okay, vi skal have den her. Kan du lægge den hen i kurven? Og vi er jo i USA, så der er alverdens morgenmadsprodukter. Det er helt vildt, hvad de har. Prøv lige at overveje KitKat morgenmad. De her smager faktisk ret godt. Det smager sådan af risengrød. Det sidder som to her. Kan du godt? Jeg kan altså ikke så godt lide dem der skjolde. Jeg vil gerne prøve Cheerios, uden at det er med fruit. Vi har nemlig dem her derhjemme, men de smager virkelig meget frugt. Og jeg vil ønske, at Nutri-Grain her. Prøv nye Cheerios her. Oat Crunch. De er gode. De ser da seje ud, så er det lidt oats i os. We'll try them. Kirsten? Ja? Yeah. Do you have a problem? Vi er i gang med at lave kage, og vi laver brownie og red velvet cakes. Det er det, jeg ikke få, den har åbnet. Mmm, brownie. Ej, det er så virkelig. Den der så god brownie. Det der så røvklokken. Trust the process. Så klokken den er blevet 18.42 nu, og pærerne de er i ovnen, og Skjold og jeg vi er i køkkenet nu, fordi at vi er i gang med at lave noget mad. Jeg er i gang med at skære noget peberfrugt, og ja, vi har handlet en masse ind, som vi skal lave til den her ret. Og Skjold han er i gang med at koge de her linser, fordi at vi skal nemlig lave en meksikansk inspireret linsegryde. Den kan vi nemlig rigtig godt lide, og det tror vi også, at resten af selskabet kan. Det sjove er, når vi kommer hjem, så bor vi sammen. Mm-hmm. What? Vi har faktisk også fået vildt lækkert mad alle de andre dage. Ludvig, min bror, han er også rigtig god til at lave mad, så han lavede sin første dag sådan virkelig lækker burger. Altså, jeg har aldrig oplevet noget lignende. Gør en wagyu steak også. Så har vi fået wagyu steaks og alt muligt lækkert. Men jeg er i hvert fald bare i gang med at cutte de her grøntsager. Og så vender jeg lige tilbage, når vi kommer lidt længere i madlavningen. Still making food. Mmm. Og så en det ser virkelig ikke dumt. Jo, hvad er det? Så var der hele tiden. Kan jeg være os?
I dag er det en ny dag. Min tante, onkel og to kusiner, de er taget videre til Boston, så de er her ikke længere. Men jeg skal lige ned i kælderen. Jeg er en hyggelig kælder også. Det kan man lige have sovet. Udsigt ud over haven og udstuen. Og min brødre, de har PS5, så vi har lige sat det her Hogwarts-spil på. Jeg har virkelig gerne vil spille det i lang tid, faktisk. Så vi ser lige introduktionen, og så har vi lavet skjold i spillet. Er han der? Jeg har lavet skjold. Det er Shield. Men må jeg lige se, hvad er det, du har fået nu? En Pop-Tart. Og hvad er en Pop-Tart? Det er sådan en ting, man putter i en toaster, og så bliver den god. Er det sådan kage-agtigt? American cane. Må jeg lige smage en bid? Ja. This is my little brother, Victor. And what have you done today? YMCA? Ja. Du har været på camp? Ja. Og så er det der, man laver det her. YMCA. Er det rigtigt, at du blev stoppet af politiet sammen med Ludvig? Ja. Yeah. Kan du fortælle, hvad der skete? Så mig og Ludvig, vi var bare walking over til Jerry's. Så var det, at der er den her kommer op. Nej, det må man ikke sige. Kommer den her politidame. Woman. Nej, ja. Ikke en politidame. Bare en woman op. Hun asker, are you okay? Like, do you need help? Men hun lukker på mig, og så er det, jeg siger, I'm okay. Så er det, hun caller 911, I don't know why. Og så er det, at der vi bliver stoppet af politiet. Så er det, at han spørger, are you okay? Louis says that we're just walking down to Jerry's, and then he says, you shut up to him. Nej, jo, jo, ja, he did. Og så er det, at der han asker, are you okay? Do you need help? Then I say, I'm okay, this is my big brother. Yeah. Så er det, han let us go. Så sagde han, at der var nogen, der havde ringet til politiet, fordi det åbenbart lignede, at Ludvig havde kidnappet Victor. På grund af, at han holdede mig sådan her, så hvis det er, at jeg gik ud på roaden. Ja, fordi... På grund af, at jeg snakkede til ham, så kunne han pulle mig tilbage. Ja, fordi Victor, når han går, så kan han godt gå lidt i sin egen verden, så vi plejer at holde ham her. Yeah. Men det var lidt sjovt, og så ved man bare, man er in the United States. Yeah. Tak for storytime. Ludvig, det er fordi Victor har lige sagt, at du sagde shut up til den der police, der kom. Du har vel ikke sagt shut up til politiet? Nej, det har jeg sgu ikke. Han sagde, at du sagde shut up. Det skulle da en løg. Jeg havde ikke sagt shut up til politiet. Hvorfor ville han? Men der var i hvert fald nogen, der troede, at Ludvig han havde kidnappet Victor. Kan du lade mig være? Jeg spiller med storm. Jeg kidnapper ikke nogen. The kidnapper Ludvig. Ja, det var lidt vildt. Og det har været ret overskud i dag, så vi har ikke sådan lavet det store. Men se, det er en hyggelig udsigt. Det er det der terrasse, og så er der hele deres have. Og så er der den der flod i baggrunden, som jeg også så. For lidt. Vi skal have en kniv til. Det er en ny dag nu, og hvad dag er det, Victor? Ved du det? I dag er det i hvert fald onsdag, og vi skal lige til at spille bordtennis, der er blevet sat op ude i haven, så let's see. What? Under bordet, nej, regler. Under bordet, det er jo, det er det. Ja, så mangler nej, vi. Derfor, vi mangler nej, en, du skal ikke sidde under bordet. Jeg må sidde under bordet. Vi sidder under bordet, kom on. Hvem er det nu, der under bordet? Stomse Bomse. Nej, klar. Så i dag, der er det torsdag den 13. juli 2023. Klokken er lige blevet 14. Vi har faktisk fået trænet lidt i dag, så har vi været i bad. Og så har vi bare slappet af. Men vi er ved at være lidt sultne, så vi er ved at varme noget af vores det der linseret, vi lavede her forleden. Og i går var vi ude at spise pizza, så det her det er også lige resterne, der er tilbage. Yes. Og i dag, der skal vi i Mall of America. Der har vi faktisk også været, der vloggede jeg bare ikke lige. Hej. Vi skal nemlig kigge på et Apple Watch, Gjold og jeg, fordi det kunne vi godt tænke os sådan lidt. Storm er kommet hjem fra basketball camp. Var det sjovt? Jo, okay. Ude i YMCA sommersport. Det er faktisk fordi her i USA, der har børn vildt lang sommerferie. Og forældrene, de arbejder helt vildt langt, så de har næsten ikke noget ferie. Så i sommerferien, der er alle børnene bare på sådan nogle sommercamps. Og jeg har lige tegnet en tegning og farvelagt den. Se, er den ikke flot? Det skal da, Louise. Meget pænt. Jeg synes, det er pænt. Skal der ikke et dage på? Jo. Det er den 13. juli 20. Ej,
Nej, nu gik den over. Okay. Klokken den er blevet lidt over 4 nu, og vi skal alle sammen i Mall of America. Kæmpe mall, der er her i Minnesota. Og det er vitterligt det eneste Mall of America. Vi var der også med mine kusiner, hvor vi var ved alle de der forlystelser og sådan noget der. Men jeg måtte ikke filme det på min GoPro, så det var lidt nederen. Men nu skal vi derhen igen, og så skal vi også ud og spise her til aften. Og det her, det er mit outfit. Jeg har bare en tube top fra Naked. Og nogle... outfit of the day. Og nogle hørbukser fra Naked og min Gucci-taske. Ja. Der er lige sprunget en bombe herinde. Jeg tager også lige en strik med. Så er vi fremme. Mall of America. Og vi har hele familien med herom også. De har alt her. Altså, jeg har aldrig været i så stort et center før. Det hedder også Mall of America. Det er det største center i hele USA. Klokken er blevet 6:30, og vi skal til at have noget aftensmad alle sammen. Hey dad. Hey. Friday. Thanks God on a Thursday. For vi skal på Thank God It's Friday restaurant sammen med min skat. Og nu har vi fået mad. Vi har fået en pasta, mac and cheese, ribeye steak med mashed potatoes. Så er det op med armene. Ja. Hvad har du fået, Victor? Kids breeze. Kids. Breeze. Breast. Kids crispy. Breast. Jeg må lige rette dig, du kaldte det en ribeye steak. Nej, det er ikke en ribeye. Det er ribs. Thank you very much. Jeg får en burger. Bon appetit. Du var bange for det. Og steg. Vi er kommet hjem nu, og min kæreste og jeg, vi har lige fået sat vores Apple Watches op. Sådan. De er mega seje, og jeg synes, det er helt vildt, hvor meget de faktisk kan. Men klokken den er 9:45 om aftenen, og der er en storm over os lige nu. Og det er helt vildt, fordi den er lige over os. Det regner sygt meget, og det lyner konstant. Det er sådan helt lyst op, fordi det lyner så meget. Nu er der lidt dårligt lys herindefra, men ja, som I kan se, så lyner det rigtig meget hele tiden. Men det er meget normalt, at vejrforholdene herover er sådan lidt crazy. By the way, det her, vi sover. Mega hyggeligt. Og stormen ligger herinde. Hej. Hvordan har du det med, at det lyner så meget? Ikke så godt. Ikke så godt? Det er lidt creepy. Mm. Du har prøvet det mange gange nu. Ja. Godnat. Godnat. I dag der er det fredag den 14. juli 2023, og klokken er 10:42. Og det kan du se, hvorfor. På Apple Watch. Vi har været oppe og spille tennis i morges, og så har vi sådan kunne track det hele. Outfit i dag, det er fra Gina Tricot, det hele. Og i dag, der skal vi faktisk ud og sejle i Mississippi River. Jeg har hørt om den der river før, jeg føler, alle har hørt om Mississippi River. Men ja, det er i hvert fald der, vi skal hen. Så min far har lige kørt bilen ud, så lad os egentlig bare komme afsted. Så her står vi sammen med Storm... Okay. Her står vi sammen med Storm Felix og Victor Hugo, og kan I fortælle os, hvor vi er lige nu? Ja, ved det Mississippi River. Det ser lidt mærkeligt ud. Det ser ikke sikkert ud, men jeg ser jo. Det ser ikke sikkert ud. Nå, men det er en af de der både, som vi skal ud og sejle på. Jeg glæder mig. Glæder I jer? Ja, gør jeg. That was a flot May 2023. That was my birthday. Okay, så her der kan man se, at der har sådan har været oversvømmelse, så hvor højt op vandet har været. Og heroppe er den højeste. Men det er vildt nok, at der har været vand hele vejen her. Yeah. Minnehaha Falls. Og det er faktisk den flod, vi har i baghaven. Det er den samme flod. Altså sådan vandet er connected. Det kommer derfra floden af. Det er lidt sjovt at tænke på. Og hvad er det? Godzilla. Fik du den i Mall of America? Ja. Den er godt nok sej. Ja. Meget pæn. Men det var egentlig alt for min USA-vlog denne gang. Jeg håber, at I nød det, I så. Hvis I godt kan lide den her video, så gå ned og like. Kan I gøre sådan her? Hej.
Like. Og hvad er det, de også skal huske? Subscribe! Subscribe! Og så skal vi finde ud af, hvad de skal gå ned i kommentarfeltet og skrive, hvis de har set hele vejen hertil. Har I en idé? Ja. Party in the USA. Okay. Så I går ned og skriver Godzilla Party in the USA. Så gå ned og skriv det i kommentar, hvis du har set hele vejen hertil, så vil jeg selvfølgelig takke dig for det ved at like-reacte din kommentar. Og så ses vi egentlig bare i alle mine fremtidsvideoer, og selvfølgelig også på næste mandag. Hej!